Tror du, det bliver koldt? Ja. Fuck, det er ikke godt der. Det er ikke godt. Det er næver. Hvad? Der er næver på. Fuck. Den, du siger, at han er gået. Hvor det? Jeg kan ikke. Nej, det står der. Shit. Fuck, jeg kan bare ikke kunne. Nej, jeg tror ikke, jeg kan tage i det her nu. Det tror jeg ikke. Ja, det kommer til at gå her på hans krop. Men vi skal have et håndklæde klar. Okay. Og tæppet klar. Så skynd dig at tage tæppet. Filmer du? Ja. Jeg er helt sikker på, at det her bliver filmet. Ja. Okay. Fuck! Shit! Fuck! Fuck, det er godt! Du har kun været i gang siden 30 sekunder. Nej, det er sindssygt. Skal jeg stoppe? Det siger. Skal jeg stoppe?